Så det er jo rigtig cykel med det her. Det var jo fantastisk vejr at cykle i. Ej, det var nærmest perfekt, mand. Nej, det gik godt. Hvad hedder det? Havnsø. Jeg kan kende med alle de her folk her. Ja. Det er helt lort, men du skal bare ikke starte nu. Jeg har taget bananen og brugt med hele vejen. Det kan man altid få brug for. Lækkert.